lidt. Men det tager ikke lang tid, så er vi ned igen her. Bare ikke besvim, det magter jeg synes ikke. Det gider jeg ikke her på YouTube, det gider jeg kraftedeme ikke. Ej, det her, det er sygt, det er ude at se. Det tror jeg også. Let's go, man! Kom nu! Ha ha ha!